Hej med jer. Jeg hedder Henrik Thorsted Jørgensen, og jeg har udarbejdet et materiale til brug i idrætsundervisningen, når der arbejdes med det praktiske indholdsområde redskabsaktiviteter. I denne præsentation vil jeg gennemgå, hvordan du som lærer eller som studerende kan bruge materiale i undervisningen. Der er tale om en redskabsstue, som du kan se på denne slide, og så er der noget supplerende og uddybende materiale, som jeg vil vise dig på de følgende slides. Redskabsstuen det er således et læremiddel, som du kan anvende i idrætsundervisningen. Duen den kommer i et PVC-materiale med 4 huller, et i hvert hjørne, som gør det muligt at hænge duen op på væggen i gymnastiksalen eller i ribberne f.eks. Duen er tænkt som et redskab, du kan bruge til nemt at vise, hvad du gerne vil have eleverne til at arbejde med. Du kan fortælle dem lidt om sammenhænge mellem de forskellige områder inden for indholdsområdet redskabsaktiviteter, og du kan få dem til at reflektere og diskutere og bruge fagbegreber. Indledningsvis så gennemgår jeg kort de forskellige dele af duen, og efterfølgende så vil der være en ligeledes kort uddybning af det supplerende materiale. Indholdsområdet redskabsaktiviteter det består sådan overordnet set af 3 dele. Vi skelner mellem basis, som er det der er markeret med blåt i højre side her, og så har vi færdighederne, som er det grønne markeret i venstre side, og så har vi de æstetiske produkter, som her er markeret med lilla i den nederste del af duen. I højre side, som sagt, der har vi basis. Det er en samlebetegnelse for en række grundlæggende bevægelsesformer og forudsætninger, som eleverne de skal tilegne sig og helst have til stede, for at det kan give mening at arbejde med færdigheder og æstetiske produkter. I praksis så kan det godt være lidt svært at skelne skarpt og måske også uhensigtsmæssigt at opdele helt skarpt. Men i forberedelsen af undervisningen så giver det god mening at skelne. I venstre side så har vi som sagt færdighederne. De er markeret med grønt. Færdighederne kender vi dels fra gymnastikken. Det vil sige springgymnastikken, team gym, idrætsgymnastikken og de ting, man kan gå til i foreningslivet, som vi kender som gymnastik. Og dels kender vi færdighederne som indholdsområdet parkour. Og det betyder også, at der er tale om 2 typer af færdigheder. Færdighederne fra gymnastikken dem kender vi som lukkede færdigheder. Vi kalder dem også teknisk-æstetiske færdigheder. Det vil sige, det er fordi, der både sådan er nogle tekniske og æstetiske normer for, hvordan færdighederne skal udføres. For eksempel så skal man gerne forsøge at strække og samle benene i et lavt overslag. I parkour der er færdighederne mere åbne, og de skal kunne tilpasses til forskellige typer af forhindringer, som man kan bevæge sig rundt i, f.eks. i gymnastiksalen eller ude i skolegården. Og her er der ikke tale om normer for, om benene de skal være strakt eller ej. Her er det mere tale om, at det skal være så effektivt som muligt at bevæge sig hen over redskaberne eller udfordringerne, forhindringerne ude i skolegården. Når man så arbejder med færdighederne, så er der også ligesom 2 forskelle, eller en forskel mellem den måde, som man arbejder med gymnastikken, færdighederne her, og så parkour. Når vi arbejder med færdighederne, så skelner vi typisk mellem 3 roller. Vi skelner mellem det at arbejde som springer, som modtager og observatør. Og vi lader eleverne arbejde sammen i grupper af 3-6 elever typisk, og så roterer de mellem de 3 forskellige roller. Når vi arbejder med parkour, så arbejder vi også typisk i grupper, men her er rollerne ikke på samme måde defineret, og her kan parkourhånden være med til at minde eleverne om, hvordan de kan støtte og inspirere og hjælpe og udfordre hinanden, når de arbejder i grupperne. Arbejdet med færdigheder det rummer også udvikling af evnen til at analysere bevægelser, og ikke mindst analysere udførelsen af færdighederne. Og det vil sige, at det er også noget af det, som observatøren kan bruge, når han eller hun skal give feedback til springere og modtagere. Når vi arbejder eller når vi analyserer, så har vi brug for at opdele færdigheden i forskellige dele. Og vi kan fx skelne mellem tilløb, afsæt, svæv og landing. Og så har vi også brug for nogle fagbegreber fra blandt andet biomekanikken. Vi har også brug for, der er nogle centrale kropspositioner og en viden om de der centrale kropspositioner. Og her på duen er der vist 3 centrale kropspositioner, som også er brugt til ligesom at inddele de 3 områder, som kendetegner redskabsaktivitetsområdet. Vi har den strakte kropsposition, som vi kender fra håndstanden. Vi har den krumme kropsposition, som vi blandt andet bruger, når vi har i den første del af vores afsæt til flikflak,
og vi har den svejede kropsposition, som vi kender fra den sidste del af flikflak og fra den sidste del af kraftspring og overslag. Så de 3 kropspositioner er ret centrale, og noget af det, som vi også kan bruge, når vi analyserer. Endelig har vi i bunden, der har vi af redskabsstuen, der har vi de æstetiske produkter. De er markeret med lilla. Det er her, vi begynder at sammensætte færdigheder. Vi kan fx sammensætte ruller og balancer til musik. Det er også her, vi lader eleverne eksperimentere med udvikling og variationer af færdighederne, og hvor eleverne selv er med til at definere de æstetiske normer for udførelsen af færdigheder. Det kan også være her, at eleverne de udvikler parcoursfortællinger, som de viser for hinanden, eller de optager på video. Og det er også her, hvor eleverne de f.eks. kan udvikle behændigheds- og springkoreografier til musik. Så kan man også se af duen her, der er sådan nogle orange felter, eller noget af orange skrift i nogle felter rundt omkring. Og det viser lidt omkring de måder, som eleverne de kan arbejde med indholdet eller stoffet. Det kalder vi handleformer. De er markeret med orange. Eleverne kan lege og udforske og eksperimentere i redskaberne. Det gør de f.eks. når de leger med basis. De gør det også, når de leger med parcoursfærdigheder. De gør det måske også, når de skal udvikle æstetiske produkter. Så vi kan gøre det forskellige steder. Men de skal også øve færdigheder for eksempel. De skal også kunne samarbejde. De skal kunne analysere og reflektere. De skal kunne give hinanden feedback. De skal kunne skabe og udvikle, sammensætte små æstetiske produkter. Og de skal også kunne reflektere over, hvad der har kvalitet og hvorfor. De skal kunne reflektere over, hvordan de kan bruge det, de har lært om samarbejde, tillid og tryghed i forbindelse med modtagning i andre sammenhænge, f.eks. i klassen eller ude i skolegården. Og der kunne nævnes andre handleformer. Det vigtige er at være bevidst om, at variation og alsidighed ikke alene handler om indholdet. Det handler også om måderne, vi arbejder med stoffet på. Og redskabsstuen kan være med til at give dig et overblik og hjælpe eleverne til at forstå, hvad de arbejder med, og ikke mindst hvorfor. Og samtidig hjælpe dem til at tilegne de her forskellige fagbegreber. På de kommende sider er der nogle supplerende materiale, som kan printes ud i A4 eller A3 format og eventuelt lamineres. Siderne kan uddeles til eleverne som elevtekster, og den er udgangspunkt for refleksioner og gruppediskussioner i undervisningen.